alle sammen, og velkommen til en helt ny video. Det her bliver nok den sværeste og mest ufiltrerede video, som jeg nogensinde har lavet. Og jeg har ikke tænkt mig at sidde og græde igennem den her video. Men det er mega hårdt at lave den her, men det er også nødvendigt. Jeg har aldrig lavet sådan noget her før, fordi at det alligevel er noget, jeg holder lidt tilbage på, eller holdt tilbage på dengang, at det virkelig stod på. Men jeg blev super inspireret af Katrine Absalons video, og tænkte, at hvis hun kan, så kan jeg fandme også. Hele den her weekend har været mega tilbagefald for mig. Det er ikke rigtig noget, jeg har snakket så meget om, og det er ikke noget, jeg har tænkt mig at snakke om på kanalen endnu i detaljer. Det kommer måske i forbindelse med et andet samarbejde, men det vil jeg lade ligge. Det er ikke noget, jeg skal snakke om nu. Men jeg har den her person, eller havde den her person i mit liv, som var min allerstørste trigger, da jeg var syg. Det var en, som jeg elskede rigtig højt, som stod mig meget nært, men af samme grund ødelagde den person også rigtig mange ting for mig. Fordi personen tog nogle dumme valg. Og når man så holder af en person, så rammer det bare rigtig hårdt. Og jeg blev fyldt med bekymringer af det her, og det gjorde mig bare rigtig, rigtig syg, fordi at bekymringer og dårlige negative følelser, det er nogen, som jeg altid har kunne spise væk, mens jeg var syg. Så det gjorde jeg, og kastede rigtig meget op. Ja, det var bare spise, kaste op, dengang. Indtil at jeg ringede til personen, og fik kottet personen ud af mit liv. Og det var mega hårdt. Men hårdt sagt, så var det også noget af det mest lettende, jeg nogensinde har gjort. Men så sker der det, at jeg får noget at vide om den her persons liv. Lige pt. Som ikke går bedre. Og personen har lige haft fødselsdag, og det er den første fødselsdag, hvor vi ikke snakker sammen. Og jeg tror bare, at det har påvirket mig mere, end jeg havde forventet. Så det har ligget lidt i mig. Og så tror jeg bare, at så ramte det bare lige pludselig i fredags. Men ja. Så havde jeg overspisning fredag. Og så tænkte jeg, at det her, det skal ikke ødelægge noget for mig. Og nu skal jeg... Jeg vil egentlig bare gerne have det på afstand. Både tankerne om den her person og... overspisningen, så jeg tog til fredagsbar med mine venner for at få det hele på afstand. Og det var rigtig hyggeligt, og jeg fik egentlig tingene på afstand, og jeg fik også noget alkohol. Men så da jeg kom hjem, så fik jeg det bare ufatteligt dårligt. Det var sådan, som om hele min krop den bare brændte op. Altså det var ikke tømmermænd, det var sådan en feberagtig tilstand, som sådan slet ikke var til at være i. Og jeg tror bare, det var en blanding af overspisningen og de her dårlige tanker og alkohol, og jeg skulle slet ikke have været ude at drikke. Jeg tror bare, at det var lidt nemmere at forholde sig til bare lige at flygte på en anden måde end maden. Så det gjorde jeg. Og så fortsatte det lørdag. Fordi de der tanker stadig var der, og fordi jeg havde det skidt. Og det var bare et mega nederlag, for det gør jeg ikke mere. Altså det kan jeg ikke gøre mere. Så at det lige skulle ske den her weekend. Og så vågner jeg op og føler egentlig, altså i dag, at det er en ny dag. Og så var det ikke helt en ny dag alligevel, så kørte det igen. Fordi problemet er, når man gør det her, ja, nu kaster jeg os op i går. Vi kan lige så godt være ærlige, og jeg skal sige disclaimer, det er ikke noget at gøre mere. Så det har virkelig bare været et voldsomt tilbagefald. Men problemet ved det her er, at så vågner jeg op, og så er jeg sultet igen jo. Og så har man hurtigt en tendens til at gøre det samme igen, fordi man vil gerne overspise, fordi man har sultet. Ja, så det stod det på her til morgen, og så tænkte jeg, fandme nej.
om det skal have lov til at fortsætte. Så nu sidder jeg her og laver den her video, for nu tager jeg med i dag ind i min verden efter en overspisning. En overspisningsperiode her. Desværre også en periode med opkast. Og så banker vi den her periode ud af døren nu sammen. Fordi det jeg normalvis ville gøre nu, nu er jeg trukket ud af den i dag. Så det jeg vil gøre resten af dagen, hvis min spiseforstyrrelse fik lov til at bestemme, det er, at jeg vil overhovedet ikke spise noget. Og så vil jeg bare ligge og enten tænke på, at jeg skulle træne, eller planlægge hele vejen i løbet af ugen, hvor meget mere jeg bliver nødt til at træne, for at det her kunne sådan udlignes. Og så vil jeg tage ned og træne, og have det rigtig skidt. Og træning, det regner jeg med, at jeg skal, fordi at det faktisk også er noget, som får mig ovenpå igen. Men jeg skal det ikke nu, fordi min mave har det ikke så godt lige nu. Jeg skal det i aften. Og det skal 110% kun være, hvis jeg har lyst. Jeg må ikke tænke, at nu skal jeg noget og gøre det for kalorienes skyld. Det er en meget vigtig ting, som har givet mig et normalt forhold til træning. Det er det der med, at man må ikke gøre det, hvis man tænker, at det er fordi, man skal forbrænde. Ikke for mig i hvert fald. Det skal være fordi, at jeg har lyst. Så det tænker jeg, at jeg har i aften, men vi får se, men det tænker jeg. Jeg vil i hvert fald spise efter min træningsmadplan. Og det er nemlig det, jeg har tænkt mig at gøre. Jeg har tænkt mig at spise efter mine resterende måltider, selvom det er mega, mega provokerende. Der er sådan en lille unge inde i mit hoved nu, som bare råber og skriger og sparker ud med benene, fordi at jeg skal spise resten af dagen, fordi så bliver jeg tyk. Men det bliver jeg ikke. Og min krop har brug for det. Den har brug for at få kommet tilbage i den her struktur og komme ovenpå. Og jeg er ikke sur på mig selv, fordi det er min krop, som har... Det er den mekanisme, min krop har udviklet til at fortælle mig, at der er et eller andet helt galt. Og det bebrejder jeg ikke mig selv for. Det er mig, som skal have lært min krop og lært mig selv, at det er ikke sådan her, du skal gøre det. Og det er okay at mærke de dårlige følelser, fordi de går væk igen. Og det er også... Det er egentlig også det, jeg føler, jeg har gjort. Så kom der bare lige noget, som var så kraftigt, så der var det bare for nemt at falde tilbage i de gamle vaner. Men jeg vil ikke ramble mere. Nu skal jeg lige se, hvad klokken er. Den er 1:15. Og 1:00, der går jeg ud og laver frokost sammen med jer. Jeg har heldigvis preppet pretty much det hele, fordi jeg tænkte, at i dag ville jeg starte på ny. Så det gjorde jeg i går aftes, næsten går nat, altså meget sent, så jeg kunne vågne op til noget nyt, så gik det jo så galt igen. Men vi fortsætter stærkt, og jeg er så glad for at have jer med i den her video. Og jeg er så glad for at gøre det her, fordi det skal virkelig ikke love på, det skal ud. Okay, så har jeg lige fået sendt en besked afsted til Jakob, fordi jeg synes... Det er vigtigt at fortælle ham, hvad der sker. Jeg vil gerne være ærlig over for Jakob og ja, spille med åbne kort, altså... Det er jo sådan her, det er, og det er det her, der er sket, og det kan jeg ikke lave om på. Jeg kan kun arbejde videre ud fra det. Men nu skal vi til det hårde, som er det næste måltid. Jeg fik min morgenmad, så havde jeg min overspisning, og så har jeg ikke haft noget siden, hvilket er... Halvanden, to timer siden nu, tror jeg. Så jeg har preppet nogle ris, nogle grøntsager og noget kylling. Kyllingen er barbecue-marineret, som jeg har vist jer før med den der marinade fra Slender Chef. Og det er bare en kæmpe portion, men der spiser vi, fordi at det er mig, der skal vinde den her kamp. Så... Sådan er det. Og jeg tror egentlig bare, at det her er mit ultimative tip, hvis du kæmper med sådan noget her. Kæmp imod. Altså, da jeg var rigtig, rigtig syg, det er det her eksemplar, jeg altid bruger. Da jeg var rigtig, rigtig syg, så når jeg skulle lave salat til aften, så tog jeg altid 3 cherrytomater, fordi 4 var for meget. Det ville jeg simpelthen blive tyk af. Da jeg så blev mere og mere rask, så begyndte jeg, hver gang jeg tog mig selv, i at holde den der sidste tomat og tænke, den her kan jeg ikke putte i min salat, fordi så bliver jeg tyk. Så skyndte jeg mig at spise den. Altså, så kom den ikke i min salat, vel? Men så havde jeg spist den. Det var sådan en måde at stikke en lang finger afsted til spiseforstyrrelsen. Altså, udviklede det sig, og så kunne jeg ligesom gøre det med sådan slik og sådan noget. Altså,
så blev det sådan, altså en tomat her og der, det tænkte jeg slet ikke over. Så blev det større ting, og så til slut, så tænkte jeg i hele taget ikke over det, fordi at spiseforstyrrelsen havde lært, at hvis den brokkede sig over det, så gjorde jeg det. Så det var sådan en måde at håndtere det, når det kom, og egentlig også stille den der stemme der. Så tror jeg, det er et rigtig godt råd, synes jeg, at bare sådan gøre det modsatte af, hvad der bliver sagt. Altså inden jeg begyndte på diæt og sådan noget, da jeg egentlig bare var i den der helingsproces, der spiste jeg bare relativt usundt, men det var egentlig ikke fordi jeg tog meget på af det eller noget. Faktisk så tabte jeg mig, fordi jeg holdt op med at overspise, og så kunne jeg godt spise usundt, uden at det er usundt. Vi husker lige på, at usundt betyder bare mad med næringsmæssigt mindre optimalt indhold. Altså, det kunne jeg spise uden at overspise, fordi at jeg havde lov til det. Min trigger foods, det var brød, og det var peanut butter hovedsageligt. Virkelig den ene og den anden ende af skalaen. Og jeg spiste så meget peanut butter. Altså det var bare med en ske, og det var bare ned i glasset, og jeg kunne easy spise et helt glas uden at få ondt i maven til slut. Nu får jeg peanut butter hver dag. Det er på absolut ingen måde en trigger food. Og brød kan måske godt trigge mig lidt mere, men det er som sådan ikke en trigger food igen, fordi jeg minder mig selv om, at det er ikke forbudt. Du må for guds skyld ikke tænke, at der er nogen fødevarer, der er forbudt, for så bliver de en mega trigger for dig. Nå, jeg rører lige rundt i min mad og giver det et minut mere. Det er sjovt, fordi jeg går klar over, at hvis man ikke har haft en psykisk udfordring, eller ikke har været spiseforstyrret eller en spiseforstyrret eller noget, så sidder man bare og tænker, hvor svært kan det være at spise den der portion ris og kyllinger og grøntsager. Men det er vildt svært. Latterligt svært. Men vi gør det. Vi gør det sammen. Og jeg er så glad for at lave den her video, fordi jeg kommer til at være så stolt af mig selv, og jeg er sikker på, at den kan hjælpe nogen derude. Og ja, som jeg har sagt så mange gange før, hvis jeg kan hjælpe nogen derude, det er alt, der betyder noget for mig. Så altså, så kan jeg stå og råbe mine fejltagelser fra toppen af bjerg, hvis det kan bare hjælpe nogen derude. Der er ikke noget, der skal lægges låg på her. Så er maden klar. Og det smager jo godt. Jeg skal bare lige krydre og sødt. Og nu står jeg lidt og tænker på, at i princippet, så burde jeg jo altså filme, at jeg spiser, og lave sådan en timelapse. Fordi der kommer helt sikkert til at være nogen, som måske er spiseforstyrret og ikke tror på, at jeg spiser det. Men jeg kan love nu på lillefinger, at jeg spiser det. Og jeg spiser det hele, og hvis jeg af en eller anden grund ikke gør, jeg ved ikke hvad, fordi det gør jeg altså, så vil jeg sige det, så vil jeg være ærlig. Jeg håber, du kan mærke ud fra den her video, at den handler om 110% ærlighed. Så jeg kunne ikke finde på at snyde og ikke spise det her. Så vil jeg gå ind og spise nu. Og så ved jeg ikke, om jeg lige skulle snakke om et eller andet her bagefter, eller jeg bare tjekker ind til næste måltid. Det tror jeg, vi får at se. Sorry for vinklen, men det var lige sådan, jeg bare skulle sætte det op. Jeg sidder i min seng, og klokken er like 2, og jeg har de sidste 2 bidder tilbage. Så det var en krig at komme igennem, men nu er det sket. Og det er faktisk rigtig rart. Og selvfølgelig er jeg sådan rimelig mæt nu, taget betragtning af, hvad jeg ellers har lavet i dag, men også bare rart at få noget ordentlig mad ned i maven, synes jeg godt nok. Jeg ved godt, man ikke må sige, man er skuffet over sig selv i sådan nogle her situationer. Jeg tror bare, jeg er vant til, at jeg kunne, at jeg ikke havde de her problemstillinger mere. Og sådan, at hvis der kom et eller andet, hvor jeg havde lyst til at overspise, eller sådan noget, så kunne jeg lade være. Det er lidt sådan slag i ansigtet. Men jeg tror bare, man skal acceptere, at især med spiseforstyrrelser og sådan noget, at der er det altså det sidste, der går væk, det er tankerne. I hvert fald sådan i forhold til kropsbilledet. Og altså der vil jeg sige, der er noget utroligt langt, fordi det meste af tiden er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for mig selv og mit udseende. Men jeg kan godt mærke, at så de her dage, hvor jeg overspiser, så kan jeg knap nok sådan kigge på mig selv. Så det gør jeg alligevel. Jeg vil lige sige, at jeg allerede begyndt at redigere den her video, fordi jeg vil rigtig gerne bare have den ud i morgen. Jeg klippede rigtig meget i den, i det første stykke der. Og selvfølgelig er jeg lidt ked af, at jeg klippede i det, fordi jeg vil gerne have, at det bare er så ufiltreret som muligt. Men jeg ser bare vildt meget fordi at jeg sidder rigtig meget og funderer. Altså, det er jo bare en video, jeg besluttede mig for at lave sådan her. Så den er bare lidt rodet og lidt forvirret og sådan, altså. Så sidder jeg bare og siger
rigtig meget. Så det har jeg altså bare lige klippet ud, så det er ikke fordi, at den skal virke... Jeg håber ikke, det giver indtrykket af, at den virker som noget andet end ægte, fordi at det er virkelig 100% fra hjertet alt sammen. Vi snakkes ved lige om lidt. Det er nu tid til eftermiddagsmad. Jeg er faktisk overhovedet ikke sulten, og i det her tilfælde vil jeg nok normalt bare gemme det til aften. Men jeg skal bare heller ikke have noget, som er så stort, at det sådan kan, hvad siger man, altså mimik, altså sådan efterligne en overspisning eller noget. Så jeg sørger for at holde dem så små som muligt ad gangen, så det laver jeg altså nu. Det er havregryn og hindbær, og så noget peanut butter ovenpå. Så jeg putter noget vand i det her, nogle bær i, og så ind i mikroovnen, og så viser jeg, når det er færdigt. Så her er eftermiddagsmåltidet. Grød, peanut butter og hindbær. Og det vil jeg spise nu. Og så, så tjekker jeg ind en gang senere. Det er sjovt, hvor stor forskel der kan være, ikke? Altså... Og så på normale dage, så spiser jeg det her måltid med så meget glæde og så meget lyst. Og i dag er det bare sådan et spørgsmål om, at det bare skal ned. Men jeg gør det, og kan godt, og det er det vigtigste. Så vil jeg som sagt spise nu, og så ser vi, hvad der kommer til at ske. Så klokken er lidt i 5 nu, og jeg har det efterhånden meget bedre. Det vil være lang tid siden overspisningen, og ja, alt føles bare sådan nogenlunde rart igen. Jeg føler mig lidt oppustet og lidt væsket. Hvilket jeg har lidt svært ved at håndtere, men jeg ved også godt, at det er, hvad der sker, og sådan er det. Så min plan er egentlig bare at tage fitness nu, hvor jeg alligevel har det så godt tilpas. Jeg skal træne ben, så må jeg bare lige passe på mig selv, og så give den så meget gas, som jeg nu kan. Så det er planen, og så tjekker jeg ind, når jeg kommer hjem igen. Jeg tror ikke, jeg får filmet noget. Det er søndag eftermiddag, så jeg skal ved med, at der er mange mennesker, men vi får se. Okay, så jeg er lige kommet hjem igen. Og ja, nu er klokken sikkert nok 20 minutter i 8. Det tager jo lidt tid at komme derned og træne og komme hjem igen. Og der er lige skulle handle på vejen også. Så, så går det lidt mere tid, end man lige tror. Og hele vejen hjem har jeg sådan set haft en diskussion med min anden halvdel. Fordi min lille spisesystem synes ikke, at jeg skal have mit formiddagsmåltid, fordi at jeg havde min overspisning. Og så diskuterede jeg lidt med mig selv, fordi så var der sådan en idé om, at så kunne jeg jo bare tage min kreatin og blande det op i et glas saftevand eller sådan et eller andet, og så drikke det på den måde. Og så behøvede jeg ikke at have en shake og en banan og alt det der. Men så er det nemlig, at vi gør det, at så skal vi lige nøjagtigt have det måltid. Så det kan godt være, at det er skide angstprovokerende at skulle spise en banan og drikke den der proteinshake. Oveni, at jeg også skal have min aftensmad her lige om lidt, og jeg skal have min sen aftenmåltid. Det er bare sådan, det er. Det er sådan, man sørger for, at de her episoder ikke sker. Fordi hvis du begynder at trække i land, så ved den stemme der. Nu et lille disclaimer, selvfølgelig er det ikke en decideret anden stemme. Det er bare en anden tanke, eller hvad man skal sige. Men hvis du begynder at trække i land, så begynder den her at stemme og få en idé om, okay, det virker rent faktisk, hvis jeg begynder at presse på her. Og så fortsætter den. Så for guds skyld, aldrig nogensinde hør efter, hvad den siger. Det er, hvad jeg har lært. Og det tager tid at sige nej. Og noget, som fungerede rigtig godt for mig, da jeg skulle begynde at lære at kæmpe imod den her stemme, det var at sige nej, højlydt. Altså, og man føler sig åndssvag, og måske gå hen til spejlet, og så bare sige nej. Og kig dig selv i øjnene. Man føler sig som en komplet idiot, men det virker. Så altid sig fra og kør på. Du kan godt. Hvis jeg kan, så kan du også. Så lad os gå ud og lave en shake og noget aftensmad. Og der er ikke særlig meget strøm på min kamera, og jeg har ikke lige et andet batteri, så jeg tror altså bare lige, at det viser jer, når jeg har fået det lavet. Okay, så her har vi min aftensmad, som er nøjagtigt det samme som det, jeg fik til frokost. Og der er lidt dressing på fra det der Slender Chef, den der hedder Indian Curry. Og min shake fra Atmo, og det skal lige sidste reklame. Ja, det er mega godt, det er sådan en jordbær shake med deres, hvad det hedder, whey med jordbærsmag, og det smager vildt, vildt godt. Så gå ind og tjek det ud, hvis du er til den slags. På ingen måde syntetisk, mega lækkert. Men i hvert fald, det vil jeg spise nu. Og så i aften skal jeg have noget skør, noget peanut butter og min banan fra mit formiddagsmåltid.
Men en ting ad gangen. Det var lidt hårdt til træning i dag. Det var bendag jo, og mine hofter var super, super stive. Men det giver egentlig også god mening, fordi i går, der lå jeg jo også bare det meste af dagen. Jeg tror, jeg var ude en gang på en lille tur. Og så bliver de altså bare stive, hvis de overhovedet ikke bliver bevæget. Så det var lidt øv, og det holdt mig meget tilbage i squat, men sådan er det. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige andet, end jeg spiser det her nu, og så... Så tjekker jeg ind senere. Det er nu blevet tid til sidste måltid, og jeg skal have havregryn og skyr, peanut butter og så min banan fra mit formiddagsmåltid. Mit hoved sagde til mig, at jeg skulle tage den mindste banan, jeg havde, så jeg tog den største. Igen, modsig det. Det er sådan, det kommer hjem med. Så jeg starter lige med at lave noget grød ud af min havregryn, og så blander jeg skyren sammen med peanut butteren, topper det med banan, og så er vi klar. Så her har vi havregrød, banan og skyr med peanut butter i ovenpå. Og det vil jeg jo så spise nu, og så er det jo faktisk mit allersidste måltid. Og bare mega, mega stolt over, at jeg kom igennem den her dag, fordi det havde været så dumt at ikke spise noget. Men det vil jeg spise nu, og så tror jeg altså bare, at jeg laver en lille outro senere. Det betyder, at den her video, den må komme til en ende. Det har været en vild video for mig, men en skide god video, som jeg håber kan give jer andre derude noget, især hvis at det her også er noget, som du måske kæmper med. Det giver i hvert fald mig rigtig, rigtig meget at gøre det her og kæmpe imod hver gang, selvom at der er den der anden tankegang, som fortæller mig, at jeg er ikke god nok, og jeg fortjener ikke at spise og sådan noget, fordi det fortjener man. Og man skal ikke træne, fordi det er en straf, og man skal ikke gøre alle de her, altså, man skal ikke straffe sig selv på den her måde, og får man en overspisning. Nu reagerede jeg jo forkert i weekenden, altså. En ting er at have en overspisning, en anden ting er at vælge at kompensere på den måde, som jeg gjorde. Det kan jo ikke på ingen måde råde nogen til, og det er ikke den måde, du kommer ud af det på. Det var simpelthen bare mig, der faldt tilbage i alt for dårlige gamle vaner, fordi jeg følte mig så magtesløs over den her situation. Hvis du sidder i det her og virkelig, virkelig gerne vil ud af det, så accepter din overspisning. Jeg kan garantere dig for, at hvis du holder op med at kompensere, siger, okay, jeg overspiste, sådan var det, og fortsætter med at spise dine måltider, som jeg gjorde i dag, så kan jeg garantere dig for, at så bliver dine overspisninger mindre og mindre og mindre, og så kommer du ud af det her. Og er selvfølgelig altid velkommen til at skrive til mig, men der er grænser for, hvor meget jeg kan gøre for dig. Som jeg tit siger, altså hvis du er på et stadie, hvor du ikke tør spise noget som helst, fordi du er bange for at blive, for at blive tyk, så kan jeg sige til dig, at du nok skal komme ud, fordi du har anerkendt dit problem. Men så vil jeg også bare råde dig til at søge professionel hjælp. For jeg kan ikke vende din mentalitet sådan her. Det skal der noget andet til. Du skal have nogle redskaber et andet sted fra, som du så kan begynde at bruge selv. Men nogle gange kan det jo bare være rart at skrive, og så lige blive hørt, og så få den der, jeg er ikke alene fornemmelse. For du er ikke alene. Og det håber jeg, du ved. Men ja, tusind, tusind tak, fordi I så med til den her video. Det betyder vildt meget for mig, hvis du subscriber, liker eller smider en kommentar, hvis du har et eller andet, du gerne vil sige, eller noget, du gerne vil spørge om. Alle de her interaktioner, det giver mig vildt meget, og fortæller mig jo i realiteten, om I kan lide det content, jeg laver. Så virkelig bare, hvad som helst, det vil hjælpe helt vildt. Og hvis du kunne tænke dig at følge med i, hvad ellers render laver, så kan du altid følge mig på min Instagram, hvor jeg hedder Katrine Rosenqvist. Eller du kan sådan lidt mere hverdagsrelateret følge mig på mit Snapchat, hvor jeg hedder Kat Rosenqvist. Men jeg tror, det var alt for den her gang, og så glæder jeg mig bare til, at vi ses igen. Hej hej!